Lange underbukser med lodden vrang, brede seler og sokkeholdere. I 20 år har Clara og Henning Carlsen forsynet Holbæk med den slags tøj, som alle andre butikker for længst har taget af hylderne. Men i en alder af 81 og 83 er det snart slut. Til store og små, smalle og brede, hos Carl Schmitts efterfølger er sortimentet klassisk. Det er jo nærmest sådan en antikvitetsbutik her. Men snart lukker butikken. Har du et par lange underbukser med lodden vrang? Ja. I 42? Ja. Clara og Hennings alder gør, at kunderne snart må købe underbukserne et andet sted. Hvad skal vi så gøre, siger de. Ja, hvor skal vi gå hen og finde det, som vi er vant til at få? Og det kan kunderne godt forstå, for vi er 164 år til sammen. Og de faste kunder er glade for Clara og Henning. Tak skal du have. Værsgo Henning, det er til dig. For god behandling i 20 år. Tak for det. Det er alt for flot. Hvorfor er I blevet ved så længe? I har været i gang i lang tid. Ja, det har vi. Vi har været i gang, siden vi var ganske unge. Ja, vi synes, det er sjovt. Ja. Hvad er det, der er sjovt? Det, at være at beskæftige sig med mennesker. Ja, og være i gang. Hey. Du kan ikke få den længere. Nej. Jamen, den ser da meget rimelig ud. Ja, det synes jeg også, den Sammen bag disken og sammen i livet, når kassen skal gøres op. Hvordan er det så gået? Og det er jo været både op og ned. Det kan da ikke undgås. Ellers ville det da have været et mærkeligt ægteskab. Men overvejende, så har det gået godt. Ja, ikke? Jo. Ja, tak. Pas på, vi hører meget. Clara og Henning Carlsen lukker butikken endeligt til nytår.